vores værksted i Odense. Odense har i de senere år gjort en enestående indsats for sine billedkunstnere. Netop nu er man i gang med at indrette det mægtige betonkompleks, der engang rummede Brandts Klædefabrik, til et helt kunstcenter, der allerede indeholder et kunstakademi, et grafisk museum, verdens første, en restaurant, en biograf og andre kunstaktiviteter er under opbygning. Blandt andet et galleri i stueetagen. Her er store perspektiver, for der er plads nok. Fyns billedhuggere har fået deres højborg på herresædet Holufgård, et par kilometer fra byen. Her skal hovedbygningen rumme forhistorisk museum, mens de talrige omliggende avlsbygninger ombygges til atelierer med alle nødvendige installationer for stenhuggere, bronzestøbere, keramikere osv. Det hele omgivet af en pragtfuld park med enestående udstillingsmuligheder. Og grafikerne har allerede i snart 10 år kunnet arbejde i Fyns grafiske værksted i Hans Jensenstræde, nær ved den store digters barndomshjem. Der er en meget fin atmosfære i det lille værksted, hvor ungdommen arbejder side om side med ældre, erfarne kunstnere under Bodil Ålykkes inspirerende og omsorgsfulde styrelse. For at opnå et godt tryk, så er der mange ting, vi skal se til, blandt andet farvens kvalitet og den sejhed, papirets fugtning og papirets kvalitet, og det er klart, at aftørringen og pladens ætsning, den måde man har raderet i pladen på. Og nu skal jeg i gang med at tørre den af. Og samtidig med at tørre den af med en klud, så sørger jeg for at mætte de små ridser, som man kalder grat. Graten, det mætter jeg hele tiden med farve, samtidig med at tørre af. Den her kobberradering, der har jeg brugt forskellige teknikker. Jeg har brugt ætsning, stregætsning, for at lave de præcise opdelinger, og så har jeg brugt koldnålsradering, som er stoflig i sit udtryk, og så har jeg brugt aquatintaen, som laver den dybe fløjlsfarve, som man ikke kan male. Jeg kalder det Dornes triumfbue, og der kan man se hernede, der har jeg brugt stregætsning og koldnål imellem hinanden, og der kan man se, at dårer og narer og andet godt folk kom vælten ud gennem buen her, med forskellige hatte og kasser på hovedet, og bagerhatte og Oxford-hatter og det hele. I selve bygningen, der har jeg brugt, som jeg nævnte, aquatinta-teknikken. Det er den grå, og på den har jeg arbejdet med polerstål, så jeg har fået de krakeleringer, så man kan se, at det er en bygning, der er i forfald, en romersk bygning, en Fellini-bygning, og man kan se, at det står i kontrast til de mørke flader, som jeg sagde, skulle stramme billedet op. Ja, jeg har en kobberplade her, som jeg skal have givet det struktur. Det plejer jeg at gøre ved at strykke sagen ud på gulvet. Og så
lidt søm og lidt skruer. Sådan blev godt ridset. Skal jeg affedte det? Det gør jeg med noget ganske almindelig brasser. Så pladen blev affedtet og har fået nogle lidt struktur, lidt ridser og lidt strammer, og så skal den påføres en flydende hårgrund. Også for litografer er der gode betingelser. Værkstedet råder over en stor samling gamle litografiske sten.
Det gode ved litografi er, at man kan arbejde på det, som man kan arbejde på et lærred. Man tegner og maler sit motiv på stenen, og helst gerne så umiddelbart og så nøjagtigt som muligt. Man skal nogle gange glemme, at man står foran en maskine, at man er tvunget ind i en anden proces, at der er en teknik bag det hele. Men litografiens hastighed har altid tiltalt mig. Den der enorme hurtighed, hvormed litografi kan bevæge sig, at det er næsten kun ventetiden på vandets fordampning. Det er kun ventetiden på tjæren og på alle disse terpentin og uvaskning. Altså denne fordampningsproces, som er så hurtig. Fordi så kan man meget hurtigt tegne og male på stenen. Man kan meget hurtigt slibe motivet. Man kan meget hurtigt rette på billederne. Og man kan på samme måde, som man maler oliemaleri, så kan man egentlig indføje og tilføre billedet nogle ting. Man kan tage det med hjem og vurdere det, og på mange andre områder kan man nøjagtigt male med litografi, som man kan med maleriet. Altså indføre nogle idéer. Det er aldrig slut. Og det gode ved værkstedet her er, at man kan arbejde frit. Man har en hel masse farver stående til rådighed. Man kan lave mange overtrykninger. Man kan se, hvordan en farve virker, når den er trykt mange gange oven på hinanden. Og det giver alle sammen nogle stofvirkninger, som man måske ikke ville have kunnet få, hvis man kontaktede private trykkerier. Det giver en eksperimental frihed, og det er den, jeg egentlig virkelig godt kan lide at arbejde med, og som tiltaler mig. Hver onsdag kommer de gamle professionelle stentrykkere, som nu er pensioneret. De giver gode råd til de unge kunstnere. Her er det Svend, som viser Inger gode gamle fiduser. Det er for at styrke det lidt. Og nu skal I se, så smelter jeg harpiksen med den her blæslamp, jeg har her. Så sætter harpiksen, der nu sætter lidt oven på tusen, det bliver ligesom et håndløb på et trapgelænder. Nu har der sat sig sådan en hinde oven på farven, som er den syre, at vi bruger, ikke kan gå igennem. Det er noget, der her Argomet, og det bliver normalt brugt til de moderne offsetplader. Fordi at det er jo en helt anden arbejdsmetode, de bruger i dag. Der er det jo, det meste, det er jo fotograferet over på metalplader, at der er forpræpareret med en lysfølsom hinde. Men det har vi ikke i gamle dage jo. Der har vi kun sten og så salpetersyre. Og det kunne vi også godt bruge. Det viste sig jo, at det gamle håndværk, som har eksisteret i 200 år, det kunne udmærke arbejde. De unge mennesker der, de ved slet ikke, hvad det er, der foregår. Det her, det er ganske almindelig frimærkgummi. Det her er gummi arabicum. Det sætter jeg på, så kommer der sådan en hinde på stenen, at der kun kan opløses med vand. Så må du gerne være tørlig længe. Hvis den lægger det op. Nu vasker jeg Inges tus af her med terpentin ovenpå den gummi, jeg satte på før. For se, der er kun vand, der kan opløse gummien. Og gummien sætter jo ikke der, hvor Inges tus, det er tegnet, vel? Så nu kan I se, nu forsvinder Inges tus.
Men tegningen står nede i bunden, og der er fedtelementerne, der var i tusen, det er kommet dernede i, og står nu nede i stenen. Så har jeg noget andet her. Asfalt, ikke? Er det her? Ja. Så giver jeg lige lidt ekstra fedt. Det er det rene tælle og asfalt og terpentin og så noget, der er blandet sammen for at give noget ekstra fedtstof i. Og det kan kun sætte sig der, hvor engelsk tus det har været. Det kan ikke sætte, det sætter nok oven på gummi, men gummi kan kun opløses med vand. Det får jeg se nu, hvad skal den have med svamp lige straks. Nu kommer jeg vand på. Og nu opløser jeg jo den gummi arabicum, jeg satte på før. Kan I se det? Men tegningen, den står nede i bunden. Sådan. Og så skal vi have sat noget farve på, jo. Det kommer nu. Med denne store kagerulle her. Men, så tænker jeg, hvorfor står han og gnider sådan med den lap der? Se, der skal så lidt vand på som muligt. Men den skal alligevel være fugtig. For hvis den bliver tør, så tager den farve over det hele. Og det må den jo ikke. Jeg sidder og arbejder på et selvportræt, og min metode i træsnit er lidt utraditionel, fordi jeg bruger kun en plade eller en stok, som det hedder. Men jeg skal godt nok have 4 forskellige farver på. Så det jeg så gør, det er, at jeg lader den ene farve dække den næste, ved at jeg skærer mere og mere væk for hver gang jeg trykker. Altså det vil sige, at jeg starter med at skære alt det væk, som skal blive ved med at stå hvidt. Og så trykker jeg den lyseste farve, helt gennemsigtig. Og så bagefter, så skærer jeg det væk, som skal blive ved med at have den første farve, som altså er rosa i det her tilfælde. Og så bagefter, så trykker jeg så den næste farve oveni, og den vil så blande sig lidt med den foregående, alt efter hvor kraftig den er, ikke? Det er sådan noget af det samme princip, som når man laver voksbatik. Men altså, det indebærer, at jeg ødelægger mit stof. Det vil sige, at når jeg har lavet mit oplag på omkring 10 eksemplarer eller sådan noget, så kan jeg ikke genoptrykke det, fordi at de første 2-3 trykkegange, de eksisterer ikke længere, altså de er jo snittet væk. Og træet jeg bruger, det er birketræ. Det er sådan temmelig blødt at have med at gøre. Men altså, det har alligevel lidt den her karakter af noget levende, noget træ, der sådan har groet, ikke? Hvor man kan se sporene efter årene som en helt fin struktur over hele billedet. Stokken her blev lavet i sin tid i forbindelse med en udstilling, vi skulle lave hen til H.C. Andersen Museet, som vi næsten er nabo til. Og da jeg jo normalt ikke betragter mig som illustrator, så var det lidt vanskeligt. Men så faldt jeg over vanddråben, som jo handler om en gammel troldmand, der sætter kigger i en dråbe grøftevand, hvor det vrimler med mærkelige væsener, og så synes jeg, der var frit spil.
for en fortolkning der. Så sker jo det, at han, troldmanden altså, drypper en dråbe hekseblod i vanddråben. Og så bliver alle de der små, mærkelige dyr farvet røde, så man tydeligere kan se dem. Hekseblod af fineste kvalitet. Og så er planen skåret så enkelt, at man kan få begge farver med i et tryk. Så har det tynde papir den fordel, at man kan se processen på bagsiden også. En gammel trykmetode, som også kineserne brugte. De har nok ikke brugt en ske. De spiste jo med pinden, ikke? Men så har de brugt noget andet glas, sådan poleret. Her er det Otto Døllerangs farvetræsnit. Det er altså nye tryk, ikke? Ja. Værkstedet får ofte besøg af interesserede turister og købelystne institutioner. Jo. Det skulle være et symbol på vores virksomhed, det der. Altså kunstnernes vilkår, det er fuldstændig i proportion med... Jamen, det vil jeg give dig ret i. Det vil jeg give dig ret i. Så kan vi ikke være bekendt og bede om mængderabat der? Overhovedet. Nej, det får I heller Ja, ikke. det vi kan gøre, det er, at vi kan købe en mængde af den. Så har vi Peter Bransen, som også er en Det gør vi jo i forvejen. Vi køber jo en mængde her, til, når vi giver gaver. Hver torsdag aften er der krokitegning på første sal, hvor der ellers er frokoststue med tekøkken, og hvor der ofte opstår en livlig debat mellem de tilstedeværende kunstnere. Ja, udstillingen Nikolaj Kirke, den skal videre, efter den har været i Nikolaj, så skal den videre til Randers Kunstmuseum. Og så er der altså planer, om det ikke er afgjort nu, om at den så efter nytår, det vil sige 86, skal til Rostock. I det forord til kataloget, jeg ved ikke, om vi skal nævne noget om de andre aktiviteter, der sker på Fyn. Jeg tænker på billedhuggerværkstedet ude i Hulufgård, og måske, jeg ved ikke, Brandskædefabrik, det er jo selvfølgelig ikke så meget, men alligevel der kommer jo kunsthallen der, og akademiet ligger derovre. Jeg mener, alt det, der sker i øjeblikket af kunst- og kulturting her i byen. Men vi kan godt lige løfte folk op og fortælle dem lidt om, hvad Grafisk Værksted har betydet for hele kunstmiljøet her i Odense og på Fyn i hvert fald. At vi har bekræftet vores stilling så godt her, så man i de politiske kredse er klar over, at der er en frue her på Fyn, hvis der bliver kælet lidt for den. Jeg tror, at op med Hulufgård, der kan vi også i udstrakt grad præge og
komme ind i et samarbejde der. Så jeg tror, at det er værkstedets videre forløb. Det er fremtiden ud over de 10 år, vi fylder næste år. Det er et spændende perspektiv. Ja, det er det helt nok. Og det positive er, at alle kunstnere på Fyn har lært hinanden at kende og har et fælles mødested også. Det synes jeg betyder meget, at man ikke det er helt sikkert, sidder sådan helt alene og ikke rigtig har kontakt med nogen. Og sætter og vogter på vores hemmeligheder. Her der går vi og bytter opdagelser med hinanden. Det er faktisk det vigtige. Man kan sige, det har også været med til, at de ting, der er sket, at før tiden har Fyn måske ligesom fået det påduttet, at de her fynboerne har nok i sig selv, og det sker derovre, og de har deres kunstvinger, det kører helt for sig selv, ikke? Hvor man ligesom kan se, at sådan fungerer det jo ikke. Altså, det er virkelig et aktivt sted i Danmark i øjeblikket, hvor der sker en helvedes masse ting. Ikke? Jeg vil sige, så fynske hus er jo heller ikke, vel, det mener. Der kommer jo en masse udefra bruger værkstedet, vi har en masse gæstkunstnere, der bruger det, og vi har, jeg ser sådan en som Peter Brandes kommer der og trykker, selvom man har masser af plads hjemme i værkstedet, og flere af os, der sidder har også værkstedet hjemme. Alligevel så bruger man huset, hvad fanden gør man det, ikke? Det er vel på grund af noget med, jeg ved ikke, miljøet, stemning, der, eller man bliver inspireret af det. Det er jo sådan når man er stået hjemme og kukket på sit eget værksted et stykke tid, så føler man da trang til at komme ind og få kontakt med nogle andre, det synes jeg. Ja. Det kan man sige, det er en af de kunstarter, der er i hvert fald i forhold til musikere og skuespillere, og hvad ved jeg, hvor man er alene, når man laver noget. Der har man måske netop trang til at komme i kontakt med andre. Det giver et eller andet. Ja. Vi synes også, at vi har taget mange nye, unge, spændende kunstnere ind her i 1984. Jeg synes sgu, der er begyndt at ske noget hernede. Igen. Har I strammet optagelseskriteriet? Nej, det har vi ikke. Altså, vi har diskuteret det, men vi har ikke strammet det. Nej. Det har vi ikke. Altså, det er stadigvæk sådan, så altså, man kommer med sin map, og så afleverer ikke udsatte tegninger, eller hvis du har noget grafik, ikke? Så kigger vi på dem, og så siger vi hovedsageligt ja. Ikke? Men altså, vi er også nødt til at sige, at der er andre steder i byen, du kan gå ind og få lavet nogle ting. Ikke? Ja. Og er nødt til at holde et vist niveau. Jo, husets størrelse alene ikke begrænser det jo også husets størrelse. Ja. Men når der er rigtig boom på hernede, så må vi være glade for, at Bodil hun kan holde styr på de forskellige, så der ikke pludselig står 3 mand, skal trykke lito, og lige så mange skal trykke raderinger. Det er jo meget godt, at vi har Bodil til at programmere det. Jo, altså, vi har jo også vores åbningstid, ikke? Altså 10-5, ikke? Ja. Og så må du så aftale med Bodil, når du de trykker vel også om natten, gør de? Jo, det er jo en af de gode, vi har med det her værksted, at man kan sådan set benytte nogle af døgnets timer til at trykke i. Ja, det vil være udmærket. Jamen det, der har været spændende ved det værksted her, det er jo også den sociale struktur i værkstedet. At den mere dygtige, han hjælper den mindre dygtige dernede, og man i det hele taget hjælper hinanden i tykt og tynd. Og så den meget moderate afregning af dem, der benytter værkstedet, at de bare skulle betale de 2 stykker grafik, det synes jeg er fantastisk. De kan stå herinde i varmen og lave deres tryk, og så give Bodil 2 tryk. Ja, det er billigt. Det synes jeg er billig sluppen, plus den der symbolske kontingent, årskontingent. Ja, 100 det synes jeg er fantastisk. Ja. Det er det eneste værksted i verden, der kan give sådan nogle vilkår til folk. Der findes ingen andre værksteder i verden, der kan gøre det. Da vi var inviteret til Paris, nede i dansk hus, så var det heller ikke, fordi vi skulle ned og lære hønen og lægge æg, for det kunne vi jo ikke, men vi blev inviteret dernede, fordi vi havde den der specielle sociale struktur der. Og det synes jeg synes, vi skal fortsætte på den måde her.
skal lige gentage, at ting er aktuelt i. Hvad er ideen bag grafisk værksted? Jeg vil at give mulighed for en masse fynske kunstnere at kunne trykke deres ting her. For at være grafiker, det er ret dyrt at anskaffe sig sådan maskiner og hele taget sådan et værksted. Og det er nødvendigt at have de ting for at kunne være grafiker. Og det er der ikke mange, både unge kunstnere, men heller ikke ældre kunstnere, der har råd til. Og der kan man sige, at ved at lave sådan et hus, så får man altså mulighed for at kunne arbejde frit med grafikken her. Ja, hvordan får I egentlig det hele til at løbe rundt? Altså med stor velvilje fra Amt og Kommune, ikke? De støtter os med husleje til både min bolig som tilsynsførende og med værkstedet, ikke? Men vi skal selv skrabe penge sammen til lys og varme og de materialer, der står til fri afbenyttelse for dem, der bruger værkstedet. Ja. Hvordan skaffer I de penge? Det gør vi på den måde, når kunstnerne arbejder, så afleverer de 2 tryk til værkstedet. Og det ene, det sælger vi for at få nogle penge i kassen, ikke? Og det andet, det opbevarer vi i et arkiv. Hvor mange medlemmer er der så i huset? I øjeblikket er der helt nøjagtigt 190 kunstnere som medlemmer, ikke? Og så har vi en lille skare af passive medlemmer. Ja. Det gør så også, altså, at man ligesom bliver nødt til at være meget social for at arbejde her, og det er de fleste. Vi har egentlig ikke problemer i den retning, men jeg kan godt se, det kniver med pladsen. Det må også betyde, at der faktisk er aktiviteter her. Det er der uafbrudt. Ja. Og det er så heldigt, når jeg bor ved siden af, at det betyder ikke noget, at der bliver arbejdet om aftenen, om natten og i weekender. Og det gør der også.
meget samfund. Og den har den første gang. Kører den godt nok på det? Ja, ja. Nå, så ringer hun. Hvad betyder grafisk værksted for jer? Mulighed for at eksperimentere. Ja, altså også kontakt med andre kunstnere, yngre som ældre. Altså vi kan lære noget af de gamle rotter i faget. Alle er villige til at lære deres gode gamle fiduse fra sig. Ja. Så vi kommer måske lidt længere på kortere tid her. Og der kommer mange her i huset? Ja, det gør der. Altså vi har jo 200 medlemmer. Og der er en væsentlig del af dem,
bruger værkstedet dem ikke dagligt, men så i perioder. Men vi har da også en stor del, som kommer her næsten dagligt arbejde. Så der er en stor aktivitet, og det er meget spændende at se alle de forskellige måder, folk arbejder på. Det er jo ikke sådan, man kan sige, at der kommer en stil ud af et grafisk værksted. Folk arbejder vidt forskelligt og udvikler deres egen personlighed. Nu er gået 10 år, og I har haft meget fremgang og stor interesse for selve projektet her. Hvis I skulle ønske noget for de næste 10 år for værkstedet her, hvad var det så? Altså... Det må være mere plads. Lidt mere plads, ikke? Altså, kunne man drømme om, at den gade herude forsvandt, og Hans Jensestræde blev bygget op igen, som den oprindeligt var, så var der mulighed for, at vi kunne bygge lidt mere til. Bare lidt. De ting, der til stede har ført med sig. I sin tid var det jo en forsøgsordning måske næsten, men da man så ligesom har set det lykkedes, og det er en succes, så har man så gået i gang med andre projekter. Hulofgård, billedhuggerværksteder, der kom fransk lædefabrikker, der kom mange kulturaktiviteter inden for de sidste 10 år. Men man skal ikke glemme, at det sådan set var her i Hans Jensestræde, at nogle af de første kulturaktiviteter inden for i hvert fald kunst, at det skete her. Og der har man nok ikke tænkt på dengang, og det er med rette, man ikke har tænkt på, at det måske blev som en succes. Så huset er måske nogle gange lidt for lille. Men det er ikke den eneste måde, man kan se jer på. I har også lavet andre udstillingsarrangementer i år. Jo, man kan sige, at værkstedet sådan set er vokset med opgaven, stille og roligt har fået flere og flere udstillinger. Så det er ikke sådan, at det kun er sådan navlebeskuende ting, der sker på Fyn, og kun udstiller i Odense og Svendborg. Så vi har været ude omkring at udstille, og vi har været i Paris, og vi har været i de baltiske lande og i Sverige. Nu skal vi så til Rostock efter den her Rådhushallen.